Jo, kom her. Gimse! Hallo? Ja? Kruserne vil gerne have et lille stykke land. Kan du afstå et lille stykke til? Men de kan få det hele, for jeg kan ikke overskue det. Kan du have slet ikke tid til at passe det? Nej. Der er en masse, både løg og porre og alt muligt. Der står 4 rækker løg der, og der står 4 rækker porre derovre. Og de må gerne tage det der, hvis de vil dyrke. Prøv at se, der står 4 rækker løg der, og jeg har ikke tid til at passe det. Du har ikke tid til at passe det? Nej, det har ikke for mig at se til. Hertil. Prøv at se. Vil du så være? Okay. Kan altså være. Ja, hertil. Der står der porre. Alt det her, der er ikke noget, fordi dårdyrene har spist det. Der har været masser af kål. Der er nogle enkelte, men rådyrene har spist det. Her der står der porre. Der skal bare luges. Du kan se der. De står der. Det er på. Altså på. О, не как называется. Der står 4 rækker i hvert fald. Вот, осталась палочки. Ja. Men resten, der er ikke Остальное noget. пусто. Det er om. Хорошо. Kan du ikke sige det til dem? Мистер Вик, он показывает на тот огород, на первый. Om på den anden side der står der 4 rækker kartofler. Så, ja. Dem kan de også godt bare... Там картошка. Там тоже картошки. Да, все, лучше вот это пусть будет. 4 ряда. 4 ряда, ага. Пусть вот этого хватит, мистер Der Вик. skal bare luge, altså. Der skal bare luges. Да, да. Ага. Я помню, раз, и там еще. Ja, og løgene der.